Ja. Optager nu? Ja. Goddag og velkommen til den her video. Jeg sidder ude hos Carla. Ja. Jeg tog faktisk kontakt til Carla, fordi at jeg har jo set hendes video i lang tid. Og var lidt forundret over, hvordan Carla altid kan være så glad. Ja. Så det er faktisk lidt det, vi skal snakke om. Jeg glad. Tror også altid, at måske jeg virker glad, men jeg har bare også tit nogle dårlige dage, hvor det virker som om, at du bare lidt kaster det fra dig, og så tænker du på noget andet måske? Ja. Det ved jeg ikke. Ja, det der du sagde med, at jeg kaster det væk, det er faktisk rigtigt nok. Fordi det er ligesom, hvis man forestiller sig, at ens tanker, det er sådan noget musevand, fordi at, eller ens badekar er stoppet til, og man kan simpelthen ikke få altså, hul igennem. Der er intet at gøre. Vandet er beskidt, ens tanker er dårlige, og man har det nederen. Og man ligger i det her badekar, og det lugter, og alt er lort. Så i stedet for at virkelig gøre sig umage med at prøve at få hul igennem, så bare, nej, lav et nyt hul. Så løber vandet ud, vi kan hælde nyt vand i. Bare gør det. Og det er lidt sådan, jeg har det med, at hvis man virkelig bare har fyldt sit hoved op med alt muligt, der gør en pisseked af det, så bare i stedet for at prøve at sådan, nu skal jeg løse det her, nu skal jeg igennem smerten, og jeg sådan, nej, bare giv slip i det der, og så koncentrere dig om noget, der fungerer. Ja, fordi det, der sker, når man har fokus på noget, der fungerer, og man er glad for nu og her, så er det det, man tiltrækker mere af. Og så kommer der bare flow i systemet, og så helt alt det der var kloakeret og lukket til. Det lukker. Lige meget. Videre. Altså, jeg kan da godt nogle gange sådan, tage mig selv i og sidde og kigge sådan, på Instagram, sådan, hvem har han liket? Og, han er så tavlig og sådan noget. Ikke? Og hvor mine tanker er virkelig sådan, lad være med at gøre det her. Det gør dig i dårlig humør. Det hjælper ingen, og du skal sove lige om lidt. Du sidder her og fylder din hjerne med negative tanker, lige inden du skal sove. Ja. Og man gør det altid. Det er forkert. Og man går altid ind på de der profiler, som man ved, han har måske liket og kommenteret, og ser det igen, og man tænker, hvorfor er det så stolt, den der kommentar, og hvorfor har han brugt det ord i stedet for det ord? Ja. Og sådan noget. Hvorfor har du liket det? Præcis. Men sådan er det jo. Men det kommer man til en gang imellem. Ja. Og det er også det, altså, du sagde også lige før, jeg slutter alle mine videoer af med at sige, jeg elsker mig selv og giver slip i behovet for at sammenligne mig selv med andre. Mm-hmm. Og det er jo faktisk også en reminder til mig selv om, sådan, lad nu være med at sammenligne dig med andre, fordi du er dig. Præcis. Der er ikke nogen, der kan konkurrere med det, du er, fordi du er dig, og du er unik. Og det er også bare det, man må tænke sådan, ja, han synes måske, at hun havde en pæn numse, men jeg har alt det andet. Jeg har også en pæn numse, det er min numse. Og, sådan, og det er jo ligesom, man også ved for sig selv, at man kan jo godt kigge efter en anden fyr på gaden. Også være jaloux på andre, man har i livet, det skal man bare heller ikke være. Nej. Altså, hvis det går godt for ens veninde, og ens veninde har succes, så er der jo mange, der er glad. Sådan, præcis, og der er mange, der måske bliver lidt usikre på dem selv. Fordi de tænker, hvorfor går det godt for hende, hvis det ikke går godt for mig? Ja. Og det skal man ikke gøre. Det skal man heller ikke. Nej. Det er igen det at finde balancen mellem inspiration og den der misundelse, som altså det skal man bare droppe det for guds skyld. Ja. Og det er jo bare, altså jeg læste Hella Joofs bog, den der Pap-Michelin. Den er så god. Den er så god. Det er helt vildt. Ja, den er vildt sjov. Og man har læst så hurtigt, og sådan, det elsker jeg sådan noget. Nå, men der skrev hun bare, at der var en regel, der hed, enten så må du sammenligne dig med en person, men så skal du gøre det hele vejen. Ja, så skal du også have deres forældre, og du skal også have deres menstruationssmerter, og du skal også altså alt, hvad de har. Mm. Og der kan man jo så, og så er man jo hurtigt at sige sådan, ah, okay. Det gider mig. Så vil jeg gerne beholde mine egne forældre. Og så måske bare ikke lige have hendes fjes, eller et eller andet, ikke? Præcis. Jeg så også et interview, hvor hun var med, hvor hun også sidder og siger det til alle. Og hun starter sætningen med at sige, er der nogen her, der kunne godt tænke sig, jeg tror det var Marys liv eller sådan noget. Ja. Så siger alle, det kunne vi godt tænke os. Ja. Så sagde hun, okay, så prøv lige at tænke på det her, alle de ting, du sagde. Så sagde hun, er der nogen, der vil have det nu? Og så sagde de, nej. Så man skal lade være med at sammenligne sig selv med andre, men det kommer man til. Er du sindssyg? Fuck mand, det kommer helt man meget til. Især hvis man har sådan en dag, hvor man er lidt usikker eller ked af det, og så ser man et eller andet og tænker, det vil jeg også gerne. Ja. Men så glemmer man jo også bare alle de ting, man har. Og det skal man så tænke på. Eller ens kærestes ekskone. Den kan man godt komme til at sammenligne sig lidt med. Og det skal man ikke gøre. Det skal man fordi ikke gøre. Man er ikke lige så gammel som hende, eller man er ikke man er ikke det sted i livet, så det er klart, du ikke har en kæmpe villa på Frederiksberg, Karl Mikkelgaard. Og det er klart, at du ikke har en fucking fed bil. Altså, slap dig med at være med at sammenligne dig, ikke? Og det er jo... Det skal man bare simpelthen stoppe med. Og lige så snart... Altså, jeg kommer til det, og så samtidig så er jeg også sådan, lad fy. Stop og få tankerne på noget andet. Mm. Fordi det er også et rigtig godt tip. Det er, at hvis man hele tiden tænker, du må ikke tænke på det, så tænker man jo på det. Præcis. Du må ikke tænke på en elefant. Hvad tænker du på nu? En elefant. Hvor er det bare meget vigtigere, at man får de her følelser ind i sin bevidsthed. Fordi ellers når man... Altså jeg for eksempel med at tabe sig. Det er et andet eksempel fra mit liv. Mm. Det var, at jeg troede, at
det her med at være tynd, det hang uløseligt sammen med, at jeg skulle være, at jeg var glad. Ja. Og det var først, når jeg nåede derhen, at jeg blev glad. Og så tabte jeg mig rent faktisk, og jeg var ikke glad. Nej. Jeg var herrestresset, ja. Og jeg skulle hele tiden tænke over, hvad skal jeg spise? Ja, og hvor meget du trænede. Netop, ikke? Ja. Og der var ikke noget liv i det. Nej. Og nu har jeg ikke været på kur i 2 år. Mm-mm. Jeg vejer lige som jeg skal. Altså, jeg føler mig glad og, og fri. Jeg føler faktisk alle de følelser, som jeg troede, jeg ville føle, når jeg vejede måske 8 kilo mindre, end jeg gør nu. Ja, for hvis man siger til sig selv, at man er smuk, og man er perfekt og alt sådan noget, så praller tankerne jo også af på ens følelser. Ja. Så hvis du bare synes, du selv er mega lækker, så er det jo perfekt. Også netop det noget med, at man skal ikke... Altså, der er jo meget, meget sådan noget med, så skal man stå foran spejlet hver morgen og sige, jeg elsker mig selv! Jeg er så flot! Og indeni, så er det bare alle ens celler tænker bare, du lyver. Ja, du er ikke det, du føler. Det er simpelthen så løgn. Og der tror jeg, at selvfølgelig positiv bekræftelse er en rigtig god ting, men man skal heller ikke presse det ned i halsen på sig selv. Og pådutte sig, at man skal være noget, man ikke er. Så, altså, jeg gør bare det. Jeg stater bare noget, som jeg virkelig tror på. Jeg er bare sådan, hvis jeg skal sige noget godt til mig selv i spejlet, så er jeg bare, ej, hvor er jeg bare glad for mine øjne. Mm. Og hvor er jeg bare glad for, at min krop fungerer, og jeg er smidig og sådan noget. Ikke? Og så i virkeligheden bare ikke have så meget fokus på mit udseende, så lidt som muligt. Ja, du er præcis ligesom jeg forestiller mig. Kender det, når du møder, altså når du møder folk, man ligesom har sådan fuldt, så kan man blive sådan meget sådan... Når er hun egentlig sådan? Ja. Og man kan også tit møde mennesker, hvor man næsten bliver helt skuffet, ikke? Jo. Hvor det sådan er lidt mere sådan helt en slags facade, eller et eller andet, hvor man tænker, ej, Men troede lige, du var så... Jeg troede, du var glad for børn. Så er det bare, herre business, sagt det. Det er rigtigt. Ej, Bubber, han er rigtig sød. Han er rigtig sød. Han er rigtig sød. Nå, men tusind tak, Kalle, fordi du gad at være med. Det kan du. Og tak for dine gode tips. Og jeg håber, at I kan bruge dem. I kan i hvert fald selv. Jeg kan nærmest føle, at jeg allerede har lært noget. Nå, det var dejligt. Ja. Fedt. Ja, og tusind tak, fordi I så med. Ja. Og så håber jeg bare, at I får en dejlig dag. Ja. Hej.